Vi vil gerne finde ligningen for en linje, som har punktet P0, og normalt er sådan en. Denne ligning hedder A, x minus x0, B plus B, y minus y0, er lige 0. Det vi gør for at bevise det er, at vi starter med P0, og så tegner vi et tilfældigt punkt på linjen som P, og laver en vektor mellem det, som vi kan lægge her, og den kommer til at hedde P0, P-vektor, er lige det her. Så siger vi, at den her vektor og den her vektor, de er ortogonale, altså når man prikker dem sammen, skal det give 0. Så vil vi sige, at den her vektor og n-vektor ind, og det kommer til at se sådan her ud. A og B prikket med x minus x0 over y minus y0. Og det kommer man videre til hede, jævnfør prikregler, vektorregler. A parentes x minus x0 plus b y plus y0. Og det giver så 0. Altså, at det der er vist, det er 0, og det der er det lige med herinde. Sådan.